fra den 7. april til og med søndag den 9. april skal der med toget fra Københavns Hovedbanegård mod Nykøbing Falster, hvor der kører togbusser videre mod Hamborg. Vær opmærksom på, at første afgang allerede kører kl. 6.58 fra Københavns Hovedbanegård og fra Ringsted kl. 7.32 for at nå togbussen i Nykøbing Falster. Udspladsen planlægget rejse på Raskbanen. Yeah.